Hvilken dato er det i dag? 22. hvad? Oktober. Siger det jer noget? Er det ikke utroligt, at vi lige er sammen den 22. oktober? Siger det jer noget? 167 år siden. 22. oktober 1844 blev milleritterne, der ventede på Jesus, genkomst meget skuffet. Det er faktisk vældig godt, det vi har havde i lektien i dag. Og jeg tænkte mig i min prædiken at fortælle en beretning, som har nogle fantastiske detaljer, som I skal lægge mærke til. Som har at gøre med det, som vi mener og tror på, at der skete i 1844, nemlig at Jesus begyndte sin tjeneste i det allerhelligste, som vi kalder den undersøgende dom, eller jeg vil nærmere kalde den frikendelse. Efter midnat den 22. oktober 1844, der var de samlet de forskellige, det var ude på landet, de forskellige lader, og de forventede, at Jesus ville komme igen, og de bad sammen, og da han ikke kom, blev de utrolig skuffet. Så var der en mand ved navn Hiram Edson, som tænkte, at han lige ville gå over til de andre på den anden gård. Så gik han over en kornmark, eller i hvert fald over en mark, og ude på marken, fortæller han, i et glimt får han et lille syn, hvor han ser Jesus gå fra det hellige ind i det allerhelligste. Og han skyndte sig over og fortalte det. Og der gik det op for dem, at det var noget andet, der var tale om, end Jesu genkomst, når jorden skulle renses. Jeg læste lige teksten i Daniel 8, 13 og 14. Så skal helligdommen komme til sin ret igen efter de 23. aften og morgener, som sluttede i 1844. Det betyder også, at så skal helligdommen renses eller retfærdiggøres fra grundsproget. Og Paulus udlægger alt, hvad det betyder i Det Nye Testamente med helligdomstjenesten, hvad Jesu tjeneste er, osv. osv. Det var noget af det, vi læste. Og jeg vil fortælle jer en historie. Lidt mere til detaljerne. Vores advokat i himlen. Tom var forbryder. En rigtig slem en. Ikke bare den almindelige hverdagsagtige landsbykældring. Han var storforbryder. Han var bedrager. Han var løgner. Han var røver, spillefugl, horkal og morder. Han kunne sælge sin egen mor, hvis han troede, det kunne give ham selv nogle fordele. Han pralede af, at han ikke havde nogen som helst betænkeligheder ved hvad som helst, han havde gjort. Og også hvad som helst, han kunne finde på. Men Tom var blevet fanget. Nu sad han i fængslet og tænkte på, hvad han skulle gøre. Han tænkte på at flygte. Han tænkte på at begå selvmord. Men ingen af delene var mulig. Han blev bevogtet alt for godt. Han øvede sig på alle mulige taler, som skulle bevidne hans uskyld, men ingen af dem lød overbevisende, ikke engang for ham selv. Tom var i store vanskeligheder, og han vidste det godt selv. Jo længere han sad der og blev tvunget til at tænke, jo mere fortvivlet blev han. Hele fremtiden så sort ud. Det syntes som om, der ikke var noget, der kunne blive værre. Tom var virkelig kommet til vejs ende på livet. Så en dag, så kom der en fængselsbetjent ind i cellen til Tom og sagde, Tom, vi har nogle gode nyheder til dig, men også nogle dårlige. Tom så gnaven på ham, men dybt indeni var han ivrig efter en forandring i hans elendige tilværelse. Alt andet ville være bedre end at sidde her hjælpeløs dag efter dag. Han strammede sig op for at høre det værste. De gode nyheder er, sagde betjenten, at der er udpeget en advokat til at føre din sag, og han er den bedste advokat i verden. Tom og tavs.
Han vidste, at der måtte være en fælde et eller andet sted. Og ganske rigtigt, det var der. Betjenten fortsatte, de dårlige nyheder er, at anklageren også er valgt, og han er også den bedste i hele verden. Tom var stadig tavs. Fængselsbetjenten rystede på hovedet. Advokaten må ikke være rigtig klog, sagde han, når han vil forsvare dig. Men han kommer ind for at tale med dig i morgen, og så gik han. Næste morgen kom der en stille, rolig herre og bankede på døren ind til Toms celle. Tom så forskrækket op og lå bittert. Du har jo nøglen, mand, sagde han. Hvorfor banker du så på? Jeg går kun ind, hvor jeg bliver budt indenfor, svarede den besøgende. Jeg kom så ind, jeg skulle alligevel ingen steder, sagde Tom. Den besøgende åbnede døren og kom ind og satte sig ned. Hvem er du, om jeg må spørge, sagde Tom. Jeg er advokat. Og jeg forstår, at du søger en advokat til at føre din sag. Ja, det var på tide, de fik sendt mig en. Betjenten sagde, at du skulle komme, at du var god. Så lad mig høre om dine kvalifikationer og krav. Hvis du er så god, kan jeg måske slet ikke betale, hvad du forlanger. Godt, sagde advokaten. Jeg har gode nyheder til dig, men jeg har også nogle dårlige. De gode nyheder er, at jeg aldrig har tabt en sag. Jeg kan garantere for udfaldet, hvis du vil overgive sagen helt til mig. Og de dårlige nyheder drejer sig vel om prisen, spurgte Tom. Advokaten nikkede. Det er gratis. Hvad sagde du? Det er gratis. Ja så, jeg er ganske vist ikke nogen rig mand, men jeg behøver ikke din godgørenhed, sagde Tom stift. Hvis jeg bare kan komme ud af det her hul, skal jeg nok skaffe pengene. Advokaten smilede venligt. Nej tak, sagde han. Nej tak. Hvis du ønsker min hjælp, må du tage imod den som en gave. Du kan ikke betale for noget som helst overhovedet. Det er helt og aldeles gratis. Det er en af betingelserne for, at jeg det hele taget vil påtage mig din sag. Tom var tavs nogle minutter, og så spurgte han, hvad er de andre betingelser for, at jeg kan få hjælp? Ja, svarede advokaten, jeg har flere gode nyheder til dig. De gode nyheder er, at alt, hvad du må gøre, hvis du ønsker, at jeg skal behandle din sag, er at bede mig om det, så gør jeg det med det samme. De dårlige nyheder er, at hvis jeg påtager mig din sag, så bliver du nødt til at erklære dig skyldig. Tom snappede efter vejret. Er du ikke skyldig? Spurgte advokaten. Jo, men hvis jeg erklærer mig skyldig i alle de forhold, jeg er anklaget for, vil jeg ikke have skyggen af chancen. De vil kaste det hele tilbage i hovedet på mig. Hvordan kan du få den tanke, at du vil kunne hjælpe mig, hvis jeg erklærer mig skyldig? Jeg har nogle dårlige nyheder til dig, men også nogle gode, sagde advokaten. De dårlige nyheder er, at hvis du erklærer dig skyldig, vil du selvfølgelig blive dømt. Og hvis du ikke erklærer dig skyldig, har anklageren tilstrækkelige beviser, så du vil blive dømt alligevel. I alle tilfælde er der ingen tvivl om, at du vil blive dømt til døden. Hvorfor skal der så i hele taget være nogen retssag, spurgte Tom. Du har glemt, at jeg også har gode nyheder, svarede advokaten.
Jeg er villig til at tage din straf og lade dig gå fri. Jeg er villig til at tage din straf og lade dig gå fri. Ikke tale om, råbte Tom. Det er ikke dig, der har levet et forfærdeligt liv. Det er mig. Jeg har gjort en masse forfærdeligt ondt. Jeg fortjener ikke andet end døden. At blive hængt er endda alt for godt til mig. Jeg kan på ingen måde lade dig betale for min forbrydelse. Advokaten svarede venligt. Men Tom, jeg har allerede betalt. Alt hvad der er for dig at gøre, er at sige ja til, at jeg må være din stedfortræder. Hvis du gør det, er alt betalt. Det dækker fuldstændig over alle dine forbrydelser. Efter en lang pause spurgte Tom stille, er der andet, jeg bør vide før retshandlingen? Advokaten nikkede. Ja, jeg har nogle gode nyheder til dig, men også nogle dårlige. De gode nyheder er, at du vil blive benådet. Det er der ingen tvivl om. Du vil kunne stå over for Gud og mennesker, som om du aldrig nogensinde har gjort noget forkert. Din straffeattest vil være fuldstændig ren. Men der er måske også nogle dårlige nyheder til dig. Og hvad er det så, spurgte Tom? Det er det, at du vil aldrig mere være forbryder. Hvad mener du? Du vil blive et nyt menneske, Tom. Du vil leve på en helt anden måde. Fordi jeg må gøre mere for dig, end bare betale for dine forbrydelser. Jeg bliver nødt til at forandre dit liv. Mens du venter på, at din sag skal komme op til behandling, så vil du stoppe med at lyve. Stop med at bedrage og stjæle og slå ihjel. Du vil blive ren og ærlig og troværdig. Du vil arbejde tæt sammen med mig. Du og jeg vil blive gode venner. Og når vi sådan er sammen dag for dag, så vil du komme til at hade de ting, du før holdt af, og elske de ting, du før havde. Du vil blive et helt nyt menneske. Det er jeg nu ikke så sikker på, sagde Tom. Udsigten til frigivelse ser temmelig god ud for mig, men hvad nu, hvis jeg ønsker at gå min egen vej? Kan vi ikke bare ordne det sådan, at jeg bliver fritaget for straffen og for mine handlinger, og så ellers får lov til at passe mig selv? Er det ikke nok? Skal jeg virkelig holde op med at være forbryder? Frifindelsen gælder kun dem, der er villige til at lade mig give dem et nyt liv, sagde advokaten. Tom stirrede i gulvet, mens advokaten tålmodigt ventede på hans afgørelse. Til sidst løftede Tom hovedet og sagde, jeg vil gerne bede dig om at føre min sag. Jeg indrømmer, at jeg er skyldig. Jeg ønsker virkelig ikke at fortsætte med at være forbryder. Jeg vil gerne tage imod din hjælp. Advokaten rejste sig og rakte ham hånden. Tom tog fast om den, og kontrakten var underskrevet. Er der mere, jeg behøver at vide, før du går? Spurgte Tom. Ja, der er én ting til slut, svarede advokaten. Jeg har en god og en dårlig nyhed til dig til sidst. Tom smilede.
Giv mig en dårlig nyhed først, så vi kan blive færdige med den slags. Selvom det pludselig ikke synes, at nogle af de dårlige nyheder har været så slemme. Advokaten smilede. Den dårlige nyhed er, at vi har fastsat datoen, da din sag skal for retten. Jamen det er slet ikke så en dårlig nyhed, udbrød Tom. Med en advokat som dig, tror du så, jeg har lyst til at blive her for evigt og holde dig for min sag bragt for domstolen? Nyheden om den kommende retshandling er en fantastisk nyhed. Og din gode nyhed må virkelig være temmelig god for at kunne overgå den. Advokaten så Tom lige ind i øjnene et øjeblik, før han venligt sagde, den gode nyhed er denne. Når din sag kommer for retten, vil jeg ikke alene være din advokat, men også din dommer. Den gode nyhed i dag, kære venner, er, at Jesus er den advokat. Jesus er den dommer for dig og mig i dommen om det evige liv. Han har betalt prisen. Han har betalt prisen for vores synd på Golgata, på korset. Og han kommer til dig med de gode nyheder, og han vil tage al den synd, du har, og give dig hele sit syndfrie liv. Det er det retfærdiggørelse ved tro er om. Og så frikender han dig og giver dig et liv for evigt. Er du interesseret i det? Glem aldrig, Tom. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn for, at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er en god nyhed for Lloyd. Han mistede begge sine ben som følge af en bilulykke. Han underviser i sabbatskolen siddende i sin kørestol. Han har siddet i sin kørestol på platformen og sunget, jeg behøver dig, jo Jesus. Fattig er mit hjertes bo. Jeg er blot en gæst og fremmed, finder ej på jorden ro. Jeg behøver al din nåde, at jeg ej forsager her. Under alle hårde prøver på min tunge vandringsfærd. Lloyd glæder sig til den dag, da han kan løbe og springe som en hjort. Vi vil måske en dag løbe med ham i en 100 meters løb og glæder os over at se ham vinde. Det er en god nyhed for Erik, som år efter år ligger i sin seng eller sidder i sin kørestol. Han er lam fra halsen og ned efter. Han ser frem til at kunne spise selv, klæde sig på og bevæge sig frit omkring, hvorhen han vil. Det er en god nyhed for far og mor, børn og bedstemor, som ligger og sover på gaderne rundt omkring i de store byer. Deres eneste hjem. Det er en god nyhed for dig, nøjagtigt ligesom det var for Tom. Advokaten kommer til dig i dag og siger, se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham, og han med mig. Når Jesus banker på, vil du så lukke op? Han vil så gerne indenfor. Der er så meget, han gerne vil gøre for dig. Får han lov til det? Skal vi bede sammen?
Kære far i den almægtige, vi takker for din store kærlighed og frelse til os. Og Jesus, tak fordi du vil være vores advokat, vores dommer, og mest af alt fordi du betalte prisen for vores synder. Hjælp os til at forstå, hvor meget du elsker os, hvor meget du ønsker at gøre for os også i dag. Du vil gerne gøre os nye mennesker, der elsker det gode, alt det du står for, og hader alt det, der er destruktivt. Hjælp os til at være med til at fremme det i en verden i dag, der hvor vi lever. Og hjælp os til at fortælle om de gode nyheder, at du har betalt prisen og vil give os evigt liv. Vi takker i Jesu navn.